Digtet hedder Dødelig depression, og det er skrevet undertegnet Kenneth N. Christensen. Dødelig depression. Jeg faldt ned, og jeg slog mig så hårdt, at jeg ligner nu en blå depression. Det gør ondt i mit inderste, og mit hjerte græder derfor indre blødninger. Det er lige meget for dem og dig, men med forstørrelsesglas kan jeg se mine døende celler. De er på vej til kølerummet. Derfra fortsætter jeg bagerst i en rustvogn, måske en gammel Volvo. Derefter fortsætter jeg vandret ned i jorden. Ormene gør sig klar til gilde.